AG, det er Mathias og Rasmus, og vi har her som Saras jul, hvor vi kan se, som Sara holder ude om hjulet her, og hvor Buddha står heroppe og peger ind på hjulet. Og det er jo selvfølgelig livshjulet, der er herinde, hvor vi ser en masse reinkarnationer. Og ja. Som det også fremgår af billedet, som Julia sagde, så er det hele omklamret af Mara, altså her. Så det vil sige, at alt der er inde i det her hjul, det er ligesom også omklamret af de her lidelser, som der sker i livet. Hvis man starter med at kigge herinde i centret af hjulet, så vil man se en hane og et svin og en grøn slange, og de repræsenterer nogle forskellige følelser, begær, uvidenhed og had. Og den første ring omkring det her center, altså her, den viser ligesom hvordan den viser hvordan samsara, det er sådan i konstant bevægelse, ligesom vi har lært, at alting er i forandring hele tiden, og det er ligesom en stor proces, der sker herinde. Og så har vi så det ydre hjul. I forhold til det indre, så har vi det, der er lidt længere ude. Og i venstre halvdel, der viser den simpelthen menneskerne, som er på vej opad. De bevæger sig så ligesom opad. Og så når vi når over i det højre hjul, så bevæger det sig nedad. Og det er ligesom i forhold til de her, altså de former, de tager, hvor det ligesom er, hvor venstre side det er op, og højre side er ned. Så på den måde, så deler man ligesom samsaras genfødselstrin. Og det har vel også noget at gøre med de her gode og dårlige handlinger. Ja, lige præcis. Altså mennesker, der er på vej op, de lever et liv, hvor de gør en masse gode gerninger og har en masse god karma. Og dem, der er herovre på den her side, de er ligesom på vej ned, fordi at de gør nogle dårlige ting i deres liv. Ja, og herover der kan man se, det er dyr. Fordi det er ligesom det bedre, man kan ende med at blive reinkarneret til. Derfor er det også op. Og her der ser vi nogle ånder. Det er nogle sultne ånder, som det står beskrevet. Det vil sige, det er jo en mindre positiv ting. Så derfor så kan man sige venstre positivt og højre negativt i form af op og ned. Og man kan også se heroppe øverst til venstre, der er guder og halvguder. Altså der er man ved at være på det stadie, som næsten er det ypperste inden for buddhismen. Og så har vi også lige de 12 årsagskæder. Og vi har den første, som bliver kaldt for uvidenhed. Og den her uvidenhed, den gør os blinde, som vi også kan se på manden. Her. Det ligner lidt, at han er blind. Og det bliver styret af vores begær og had. Og så nummer 2, det er karmiske dannelser. Så ligesom igennem vores handlinger, der giver det os en vis personlighed. Og så nummer 3, der har vi noget bevidsthed. Det handler om, at man skal være til. Og man kan ikke rigtig eksistere uden at have den. Og siden vi skulle tage alle 12, så kan vi også bare stoppe her, tænker vi. Ja. Yes. Hvordan slukker jeg? Jeg ved det sgu ikke, den tager meget mærkeligt. Hvad fanden sker der? Prøv at gå